Hej så sammen, og velkommen til en episode mere af Sky Factory. I den her episode, der tænkte jeg, at jeg ville lave et automatisk ordersystem derovre. Jeg har ikke Optifine mere, fordi at min verden der begyndte at glitch. Sindssygt meget med chunksene unloadet. Og så opdaterede modpacken, og nu har jeg selvfølgelig ikke Optifine mere. Så jeg ved ikke, om det var Optifine eller modpacken, du gav med. Men nu har jeg i hvert fald ikke det med, in case det var det. Du den her, der var en wrench, som vi lavede. Det der hammer. Binder composite, det gider vi ikke. Jo, det skal vi bruge. Hvad skal vi? Er det ikke det, man skal smelte først? Binder composite. Så smelter vi det. Jeg gider ikke smelte det her i. Fordi hvorfor skulle vi? Tin ingot. Og lidt af. Vi skal også have flyttet vores kiste shit rundt. Havde vi diamanter heroppe i? Der har vi 9 diamanter. Hvor mange diamanter har vi det hele? Det skal jeg lige vide. Fordi at vi skal have lavet et automatisk oversystem. Så er der en heavy gubkigug, der kræver 18 diamanter. Sådan en hammer. Men jeg mener også, at man kunne bruge en polarizer. Vi smelter det her lige, bare fordi. Den er hurtigere. Og mere efficient, fordi så bruger den strøm i stedet for. Jeg bruger den mere strøm, end den kan. Okay, jeg troede, den lavede meget mere. Det gør den faktisk ikke. Den bruger mere strøm, end den laver, hvis den overhovedet laver noget strøm. Det gør den vel. Den tager over lavvand. Jeg kan sagtens følge med det der. Den giver alligevel utrolig meget lave, det her. Vi mangler bare lige stadig den der ene ting der. Hovsa, det er ikke det, vel. Ups. Men vi skal have lavet en polarizer, den der. Polarizer. Ikke lige resonant. Vi kan lave en basic. Jo, basic? Nej, okay. Spoilers for Minecraft til story mode. Nå, tin gear og iron og glass. Så skal vi have noget af det. Tin gear, iron og glass. Så iron. Vi havde noget, der, vi har noget indvar. Vi har faktisk skrabt meget indvar til os. Det ved jeg, det skal vi også bruge til. Det skal vi jo bruge til. Til magnetic dynamo. Dynamosene. Vi skal også rykke vores shit derover på den anden side. Vi skal også have mere glas. Har vi noget sand? Wall. Sand. Vi kan lige smelte her. Sådan der. Okay. Tin gear. Det gør man sådan her. Gør man ikke? Sådan der. Det her æble, kan vi ikke æde det? Sådan. Mobfarmen, den tager lidt mobs i. Glas. Så. Så skal jeg se, om jeg kan vende det rigtigt. Sådan der. Og et tin gear. Og jeg vendte det rigtigt. Det var dejligt. Så skal vi have core gear, flint og piston. Fuck. Okay, piston, det er. Ja, okay. Jeg kan godt piston recipe. Cobblestone, iron, redstone og noget træ. Sådan der. Træ. Sådan der. Hvor er det sådan der? Gider den. Tak. Cobblestone. Og så skulle vi have den der og den der. Det er noget med guld og så redstone. Færdig. Guld, redstone. Sådan der, og så skulle vi have den her her. Så skal vi have den her her. Og så skal vi have flint og kor. Og vi skal have kor gear først. Kor gear. Kor. Skal jeg sådan her.
Sådan. Flint. Jeg har vel flint. Flint. Masser. Hvad fanden laver jeg? Sådan der. Flint. Den der. Den der. Og hvad var det, der var i toppen? Det var piston. Det der. Sådan der. Pulverizer basic. Færdig. Så kan vi lige smide noget af det her shit ind igen. Quiet clear gas. Gas. Quiet clear gas. Fluid conduit. lava generator og glas. Lidt mere her. Kan vi lige, vi venter lige på den sidste der. Der er tre, det gider jeg ikke på. Glas, sådan der, oak, redstone. Og ja. Yeah. Okay, så vi har en pulverizer. Vi har vi noget. Kan vi lave item conduit? Hvordan laver man item conduit? Item conduit. Pulsating iron. Det var det der lorts interpøls der. Ja, yeah, det er så problemet. Okay, der er en endermand. Den gav mig ikke noget. Okay, der var sådan en lucky bag piss. Var der ikke? Jo. Yay. Potstel. Ej, hvor er jeg glad. Ej, hvor er... Der var en fucking enderman, og jeg var ikke fået noget. Item conduits, de er ellers gode, ikke også? Men jeg vil også hellere bruge item conduits. Skal jeg bruge item conduits? Ja, det skal jeg jo. Jeg kan jo ikke jeg kunne selvfølgelig også bruge de der andre shit der, hvad hedder det? Transfer pipes. Jeg skal også lige have et mere. Kan jeg ikke lave transfer pipe? Det er bare alligevel transfer notes, de er også ret dyre. Transfer pipe. Iron, glass og redstone. Så sådan der og glass. Hvor var det henne? Redstone, det var der her. Og glas, det var der hvor? Det er gennemsigtigt, jeg kan ikke se det. Nej, det der. Oh. Transfer pipe. Så kan vi lige få den sidste af de der ting op at køre. Dem her. Det går langsomt. Men det var da lidt smøg, jeg sagde, jeg ikke fik en enderpøle. Der er nogle flere shit derovre, måske er der en endermand. Jeg skal passe på, at jeg ikke render ud over. Please, be a endermand. Der er ikke nogen endermand. Er der mindst noget rådent kød? Det er da også meget godt.
Men ikke nogen Enderman. Det skal vi også automatisere, den der mob farm der. På et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvordan man gør. Eller det ved jeg godt, egentlig. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke, om de kan spawne på de der fans der. Ikke fans. Conveyor belts. Hedder de. Common loot bag. Jungle sapling. Hvorfor smider den dem hele tiden? Lidt smøg. Hvad fanden laver den? Der er noget rådent kød. Det kan vi hænge op. Vi hænger det lige ned i jorden. Minico Essence Fluid Conduit. Jeg kan ikke rigtig komme videre, før jeg får den fucking Enderpearl. Arrow, det gider jeg ikke have. Jungle Sapling, det er sådan lidt... Nå ja, okay, fed. Vi begynder også at mangle gifteplads. Potsel. Minico Essence, Jungle Sapling. Zombie hoveder. Nej, den putter bare ind i kisten også. Så. Kunne det ikke lige være en lille mand? Det er det ikke. Det er ret sat over. Der ligger ikke nogen enderpearls her. Der ligger gunpowder. Der ligger lort. Jeg dræbte to endermans, så jeg ikke fået en eneste af dem. Og der spawner bare ingen endermans. Der spawner bare alt muligt andet lort. Når der så spawner en enderman, så giver den ikke en fucking enderpearl. Jeg er ret sad over det. Jamen, hvad er det sad? Det eneste var, der var nogle bones og noget gunpowder. Så det er sådan lidt irriterende. Så jeg vil gerne lave det der system der, men vi kommer ikke længere end den her. Energy conduit, kan vi lave det? Kan jeg ikke bare søge på conduit? Energy conduit. Conductive iron. Og det er redstone iron. Ja, der er en indre mand derovre. Det kunne godt være. Det var der ikke. En svumpi. Der var den. Ikke nogen ikke noget jeg skulle bruge. Det var fucking 0 enderpearls. Og det er bare sådan lidt, det er bare det jeg mangler. The enderpearls. Enderperler. Det er det jeg mangler. And they're not here. Because why not? I don't know. But vi kan... Vi kan selvfølgelig lave en transfer node. Det er bare sådan lidt, det er meget redstone. Vi kan lave energy conduiten i hvert fald. Har vi mere iron end det der? Har vi ikke noget iron heroppe? Tin, silver, core, gold, lead, aluminum. Der er bare intet. I have nothing. Nå, ja. Yeah. Det var rip det her. Vi kan... vi kan tage en masse cobblestone, og så kan vi lave det om, så det, der er ikke andet, andet at gøre, fordi at, der er ligesom ikke nogen enderpearls. Så vi tager en helvedes masse cobblestone, vi smider noget lort ud. Farvel, farvel. Flod, ah, det gider ikke smide ud. Kover nugget, farvel. Not gonna miss you. Ja, så er der plads lidt med nogen. Så. Så er der cobblestone. Så skal vi bare lige gå og sætte det her, og så er der bare døren.
Med vores dejlige Builders Wand. 1, 2, 3. Boom. Så gør vi bare sådan her, og så sætter det hele. Og så pas på, at vi ikke render ud over. Så skal vi lige der, og vi ikke render ud over. Okay, hvis vi bare går lige tilbage, så burde vi ikke rende ud over. Okay, hvis jeg ikke kommer op på toppen, kan vi jo så ikke. Fordi så kunne vi bare bygge den op af. Prøv lige at nakke sådan en her. Slap her. Så jeg kan komme op på toppen. Jeg kan ikke bare lave en permanent staircase eller sådan noget. Så hvis nu vi tager et par stykker her. Så laver vi sådan en permanent trappe derop. Så siger vi der. Der. Og der. Og så kan man gøre sådan der. Okay, så skal vi have noget mere cobblestone. Vi kan lige smide det her ud over. Så tager vi lidt mere cobblestone, inden der kan spawne monster derovre og sådan noget. Men det kan det ikke, fordi det er i dag. Jo, cobblestone derhjemme. Så skal vi bare lige tage lidt mere cobblestone, og så kan vi tage lidt mere på en gang. Sådan. Så er vi herovre. Så må vi håbe, at vores Builders Wand kan holde til det, ellers kan vi lige det. Har du lige puttet det hele ind? Oh my god, du er en spas. Så. Vi laver lige en ny Builders Wand. Diamond Hammer, Diamond Hammer. Builders Wand skal vi have en ny af. Den skal man kun bruge en diamond til, skal man ikke? Sticks. Jeg tror ikke, vores Builders Wand kan holde til det. Så skal vi lige have noget nyt cobblestone, fordi den har lyst til at smide det hele væk. Sådan. Der må være noget. Og så skal vi lige være med at placere det der. Så skal vi over på den der, og så placere det. Og så er det done. Så det er bare permanent trappe lige der. Ja, rip. Hvad? Nå, vi løb så for cobblestone. Så derfor er den ikke, jeg tænkte lige, men okay, den kan godt. Den kan godt række ud over det hele her, det er bare fordi den er så tæt på at gå i stykker. Okay, så hvis nu jeg ødelægger det her. Åh oh, shit, okay. Ja, så sidder vi her. Ja, vi kan ikke komme ud. Nu håber jeg, den her den kan holde til det. Åh shit, man. Åh oh, shit, det tager meget hunger. Fuck, det tager meget mad. Det var da helt fucking sindssygt. Okay, vi skal lige have samlet det. Til compressed her. Depressed cobblestone. Nej. Depressed gravel. Fuck, det er så meget hunger. Shit, man. Okay, ja. Yeah. Jeg havde regnet med at lave det der automatiske system i dag, men jeg havde ikke lige tænkt over, at selvfølgelig man skulle bruge Enderpearls og sådan noget til det. Vi har stadig lidt Builders Wand tilbage. Ikke meget, men lige har lidt.
Jeg har da lidt. Og vi skal skynde os at fjerne det her, der kan spawne monster her. Se hvis nu vi smadrer den her. Jeg tager den ikke engang det hele med, fordi vi ikke har fucking nok. Seriøst. Har vi lige brugt 2 diamond hammers, og det var ikke engang nok. Hammers. Hammers. Vi sover lige inden der spawner monster der. Det kan vi ikke. Så skynder vi os at lave en diamond hammer mere. Okay, vi har ikke brugt 2 hele, men vi har i hvert fald brugt 2. Ja, det vil sige 2, halvanden eller sådan noget. Hvad fanden gjorde den af? Det er diamanter. Det kunne det ikke finde ud af, eller hvad? Og så sover vi. Inden der spawner monster der. For det må der ikke. Helst ikke. Jeg vil meget gerne undgå det. Så nu burde vi kunne smadre det hele lige så snart vi lige har lavet lidt mere compressed gravel. Lige så snart vi lige har gjort det, så burde der da virke bare lidt gravel. Og lige en enkelt cobblestone der. Sådan der. Så laver vi lige en omgang mere. Hvis vi har nok egentlig. Det ved jeg ikke om vi har. Det har vi ikke. Tror jeg ikke. Nej, jo det har vi. Ikke til at lave en helt omgang mere, selvfølgelig har vi ikke det. Fordi der lige meget af den sidste her. Men hvad? Ja. Så må vi lige også noget af det sidste, og så se hvad der sker. Sådan. Der er vist det hele. Ja. Yeah. Så bum. Og så gør vi sådan her. Og så sætter vi lige det her. Så. Der er alt det jeg skal bruge. Så skal vi så bare side det og så håbe på at få noget shit. Så kan vi gå herover og nakke nogle monster. Hvis det skal være for det. Er det en enderman derovre? Nej, det skal det, tror jeg. Havde den en hat? Og den havde en hat. Og hvad fanden var den her angry? Der var dog ikke ikke du endermans. Det var lidt sørgeligt. Jeg blev sådan lidt ked af det indeni. Er der ikke en anden måde man kan lave enderpearls på? Det må der være. Altså, det kan ikke være rigtigt at jeg skal bare sidde stuck sådan her. Bare fordi at jeg ikke kan få få endermans. Det kan da næsten ikke være rigtigt. Ja, det kan det jo så åbenbart. Er der ikke en måde, man kan lave Ender Pearls? Du kan få dem ud af en uncommon loot bag. Der er der en hvor stor chance. Det kan man ikke sige. Enderman Essence, Ender Pearl Powder. Jeg har heller ikke noget Enderman Essence her. Det er da ufatteligt irriterende. Hvordan kan man lave Resonant Ender? Ender Lily. Ah man, jeg kan jo selvfølgelig bruge Ender Lily, men det har vi jo heller ikke noget af. Det er lidt smøg irriterende. Det må jeg da sige. Zombie Brains. Du kan også fuck af, der ikke gider jeg ikke bone. Jeg burde da smide bones ud, men det gør jeg. Fordi jeg er sur. Nå, vi har også optaget 25 minutter. Så det er på tide vi stopper episoden. Men vi skal altså lige se om vi ikke kan få nogle enderpearls her. Og så vil jeg sige det her offline. Eller ikke offline, altså jo det er jo så offline, men altså
Jeg vil sige det indtil næste episode. Så i hvert fald håber jeg nu, at den video, please like, comment og subscribe. Husk at spise brødhatter til mormad, for om bacon er ikke, det er noget. Jeg synes, brødhatter er det, der siger. Vi fik ikke lavet som planlagt i den her episode, fordi at vi simpelthen ikke kan få lavet de der item conduits, og jeg vil gerne væk fra de der transfer notes der, fordi de er dyre. Også, skal vi se, det er et skelet der, ingen enderman. Så ja, i hvert fald, peace.